på hverdagen gør jeg en slags skat. Så det er noget med at sidde ude steder og prøve at lave et snapshot af stemningen. Nogle af digtene er sådan rene stemningsbilleder, andre er starter med et sted, og så kører det ellers ud af en tangent i den grad. Og så var der foldede sandstensbjerge i nogle ualmindeligt skønne solbeskinnede bakker, og det var sent eftermiddag med det her skrå eftermiddagslys, som kan tegne et landskab så ualmindeligt smukt. Det kom der følgende ting ud af. Man dykker sig i, man tror, man er ved at dø, når man
stænger sig ned i sådan et fad. Så der var vand, og det handler til at sidde om. Helt op og snurre rundt og helt op og køre.
suse i øregangene, slår vores arme ud som propeller, og proptrækker os op af bjergsiden, gennem luft så sej som bolsjenæsset, bider stykker af dem og putter dem i tasken. Det er bare varm luft, men vi køber den med hud og nakkehår. Lader os begejstret for blæse. Det synger mellem ribbenene. Pling plong for en koncert. De rustne rørfløjter vækter helt. Yeah, wow! Vi bevæger os lige så stille ind i byen. Ind på fiskemarkedet, et gigantisk fiskemarked, hvor der er mærkelige fisk. Fisk, man aldrig har set før, og fisk, man godt kender. Store, kæmpe store stykker tun, der er skåret i store, frosne stykker, og som ligger og ser papmaché-agtige ud, fordi de er helt iset til på overfladen. Mærkelige søanemone-agtige ting, der ligger og spejler og levende stadigvæk. Og senere i digtet over i en sushi-restaurant af den type, som man har i Japan, hvor man sidder sådan et transportbånd, der kører forbi med tallerkener med forskellige farvekoder på, hvor man så napper, hvad man nu har lyst til, og så står koppen inde i midten og skærer de her fisk. Og alt det afhængig af farvekoderen, så betaler man så efter, hvad man har taget. Man har taget nogle dyre sushi, eller man har taget nogle billige. Og hele tiden så bliver der ved med at defilere nye sushi-tallerkener forbi en på det der samlebånd, hvor man sidder med sådan helt sæt med te og pinde og sådan noget, med hane med te i og andet godt, så man kan sidde og trække ud. Så det er sådan en lille tur fra fiskemarkedet, og der er det en